Hey Siri, sæt en timer på 12 minutter. Kom så, kom så. Det gider den sgu ikke. Ja, hvor hurtigt, det render hurtigt. Prøv at se, hvor hurtigt det render ja. Her. Der blev ved. Lad os få flere perler. Nå, hvad så Mathias? Du har sat mig på en opgave i dag? Jamen, jeg synes altså, at vi skal have lavet noget rude- og glaspleje i dag. Fordi, det trækker den også til. Fordi vi har fået et nyt mærke i shoppen med nogle nye produkter. Og jeg må sige, nu har jeg jo leget lidt med det her derhjemme, og tænkt på, at det er så nemt, så det kan Anders sgu finde ud af. Så jeg tænkte på, hvis Anders han kan finde ud af det, så kan I også finde ud af det derhjemme. Ja. Så i dag, der er det altså mig, som der er bag ved kameraet, og Anders, som der er for ved kameraet. Skal vi ikke prøve det, Anders? Lad os prøve det. Nå, hvad skal jeg gøre, Mathias? Jamen, tre op her. Jamen, skal vi lige prøve at snakke om, hvad vi har? Ja. Fordi at G-Teknik, de har jo nogle forskellige produkter til rude og glas. De har selvfølgelig en god glasrens. Yes, den her, det er den her. Den her, som hedder Perfect G6. Glass. Perfect Glass, ja. Og så har de faktisk både noget, jeg vil egentlig godt kalde dem, både coating og glasforsegler. Mm-hmm. Og det, vi har med i dag, det er deres glasforsegler. Okay. Og så skal vi nok lave en anden video også, som vi viser coating. Men jeg så glasforsegling, det kan man sige, den lidt kortere varighed, at den holder versus en coating i hvert fald. Ja, her der snakker vi sådan noget holdbarhed, der hedder op til 4 måneder. Ja. Så ja, det er det, jeg tænker på, at det er det, vi skal prøve at vise vores kunder i dag. Men det er også fordi, det er måske også den nemmeste rudeforsegler at påføre. Og jeg ved godt, der er rigtig mange, som der godt kunne tænke sig det her med rudeforsegling her. Men hvis du nu kan gøre det lidt nemt, vil det ikke være lidt fedt. Ja. Og noget af det, jeg skal sige dig, det er jo også, at jamen, de har jo en glaspolish. Altså den hedder G4 i midten. Yes. Og den kan man bruge, hvis man har lyst. Okay. Så som man kan sige, det der med at skulle forsegle vores forrude her, det er jo, altså, hvis man gerne vil gøre det, så jo, det er selvfølgelig en rigtig god idé, det her med at få renset glasset godt, men hvis man ikke gider det der med at slibe den, som vi har vist rigtig mange gange. Så kan man springe den her over? Så kan man springe den her over, okay. Men jeg vil gerne alligevel vise, hvor nemt det er. Okay. At bruge den her, yes. Fordi den er nemlig rigtig, rigtig nem at bruge, og rudeforsegleren lige så. Ja. Så, men det var ikke næsten det, jeg tænker. Hvis du kan vise, hvor nemt det er, så kan alle vores kunder også 120% finde ud af at gøre det derinde. Og hvad så? Skal du guide mig igennem, eller skal jeg bare springe ud i det? Jeg vil godt guide dig en lille bit. Okay, yes. Skal vi springe ud i det? Lad os gøre det. Rudepus. Yes. Sådan en rude her, det kan vi altså ikke rigtig lave noget på. Så det, vi kan starte med at gøre, det er, at vi lige skal have pusset ruden en gang. Og hvad tænker du? Hvad vil du normalt gøre? Normalt så vil jeg jo spørge det brune. Yes. G-Teknik, de er lidt anderledes med deres produkter. Det er altid applikeringen via klud. Okay, ja. Så jeg sprøjter det på kluden her i stedet for? Yes. Man kan sige nu, at det er... Skal den, hvor meget skal den have? Jamen, du må egentlig godt lige første gang lige væde den en lille smule. Sådan der? Ja, sådan er lidt fugtig i overfladen. Okay. Yes. Ja. Og så tør du simpelthen bare snavset af. Yes. Er det hele ruden, vi tager, Mathias? Ja. Halvdelen af ruden ad gangen, vil jeg sige. Okay. Jeg er ikke sådan, den er smudset, hva'? Den er smudset. Man kan sige, at der er ikke sådan super meget på. Altså, skal den være lidt mere fugtig? Jamen, prøv at se der. Der er godt med snas på. Jeg vil sige, jeg vil tage alt det grove. Det vil jeg lige tage nu. Så du tager videre med... Ja. Okay. Du fjerner lige alt det grove. Men kommer man ikke til at riste, når der... Det mest optimale var jo selvfølgelig nok også at hvad skal man sige, vaske bilen først, ikke? Ja. Inden du går i gang med det her. Men nu gør vi det lige på den sådan den hurtige og sådan lidt doven måde. Yes. Se, nu ser det jo sådan, det ser jo rimeligt ud. Det er rimeligt. Ikke? Versus herover, som der er knap så rimeligt. Men du har jo stadigvæk noget insekter. Ja, der er masser af insektspletter og sådan nogle ting. Ikke? Er det så folden? Nu har du taget det grove, så folder du. Yes. Ren side, og så gør du lige det samme igen. Og så må du godt lige, der hvor der sidder insekterne, der må du godt lige, knuppe lidt, Anders. Yes. Giv den lidt gas. Yes, sir. Og det er igen netop det der med, jamen, hvornår skal vi slibe ruden? Altså, hvornår er det nødvendigt at bruge de der glaspolishes der? Og det er, synes jeg, når det er, at vi har sådan nogle ting, som man kan se, der sidder lige der, hvor jeg har lyset. Den der, jeg lige kører den rundt om. Ja, lige den der, jeg kan også se. Sådan noget der, så når du knupper, du kommer ikke sådan lige rigtig i dag med det. Der vil jeg nok sige, jamen, der kan det være en god idé, at altså, vi måske bruger glaspolishen. Okay. Yes. Men du gør lige ruden færdig. Men jeg synes, at den bliver ret fin og stribefri, kan man sige. Altså,
af det her. Det er jo ikke lige før jeg ikke engang behøver at vente om til en tør side og tør efter. Og det er også jeg synes, der er det fede ved den der Perfect Glass, det er jo, at den har en god fordampning efter sig. Ja. Så det er egentlig ret nemt at lave et stribefri resultat. Også selvom, hvis vi kigger på din klud nu, du har jo lige applikeret. Se, der sidder jo snavs derude. Ja. Og det kunne du i princippet godt have mast lidt rundt. Ja. Altså. Men hvad vil du gøre ideelt set? Vil du vente om til en tør side og tør efter nu her? Det bør man gøre. Okay. Så gør du lige det. Og nu er der jo nok lidt friktion i kluden. Ja, der er meget friktion i kluden her. Men det er tegn på, at den er ren ruden, hvis man kan sige det sådan. Præcis. Ja. Voilà. Voilà. Det var den anden side også. Yes. Ja. Det gik så meget heldig. Jo, det synes jeg. Altså, fed glasrens, vil jeg bare sige. Ja, jeg synes, den er ret nem at arbejde med. Ja. Ja. Altså, og jeg vil sige igen, jeg tror også, der er måske flere af jer derhjemme, som kan få lidt gavn af det der med, i stedet for at I applikerer på glasset, applikerer på klud. Ja. Måske lidt lige meget, hvilken glasrens man bruger. Ja, okay. Men det synes jeg egentlig er meget fedt, hvad skal man sige, fif fra G-Teknik, at give videre det der med at prøve at applikere via jeres klude, i stedet for og sprøjte det på. Ja. Men egentlig også bare, når vi laver et eller andet med lak, spray på klud, i stedet for på lak. Det er lidt nemmere at styre. Det er også styre. G-Teknik. Ja, det er sådan lidt deres holdning til det. Ja, godt. Nå, hvad så nu? Jamen, så, i princippet så kan du forsejle nu, Anders. Ja. Men skal vi viser både den nemme måde og så den lidt mere omfangsrige måde. Så skal vi gøre det. Yes. Står du og læser vejledning? Ja, jeg står og læser vejledning, men jeg skal jo finde ud af, jeg ved godt du siger, hvad der skal gøres. Men ellers så er det jo, kan man sige, trin for trin her også. Hvis ja, det er det, og vi har også skrevet nogle gode guides inde i shoppen, men jeg skal jo selvfølgelig også bare se den her video her, hvis vi er i tvivl om noget. Yes. Hvad har du taget? Jamen, det er Nanotech Glass Polish. Godt nok. Så du tænker, at vi starter med at polere de insekter af, som vi måske ikke lige kunne få fjernet helt? Ja, det tænker jeg. Yes. Og jeg ved så ikke, om vi tager hele ruden, eller om vi tager halvdelen. Men, det bestemmer du. Ja. Det er dig, der skal køre i bilen. Så tager vi det hele. Så tager vi det hele. Ja. Yes. Godt. Det du gør, det er, at du tager sådan en af de her High Dense skumapplikatorer. Ja. Sådan en fra Autoglans. Jeg skal nok selvfølgelig lige link til det under videoen, så I lige kan finde det inde i shoppen. Ja. Og så tager du, så omryster du den der godt. Yes. A good shake. Og så, den er faktisk ret drøg. Så du lige første gang, så hælder du noget ud på applikatoren der. Og den er lidt flydende også, skal jeg lige advare imod. Sådan der. Og lidt mere eller hvad? Ja, sådan der, Anders. Det er fint. Yes. Perfekt. Og så låget på igen. Det er lige før, jeg vil skyde på med den mængde, du har puttet. Nu prøver vi lige at se, men det er lige før, jeg tror, du kan komme over hele forruden. Okay. Og så, det jeg vil gøre, det var lige at duppe det lidt ud, bare på halvdelen af ruden. Præcis. Og så kører du sådan i sådan nogle cirkelformede bevægelser, sådan med let tryk på. Det er jo ikke så tit, man får lov til at køre i cirkler. Men det gør du her, for du sådan ligesom bruger det til at slibe med, ikke? Ja. Hvor meget skal det slibes ud? Altså, skal det være sådan helt gennemsigtigt, ligesom når man kører med polermaskinen, eller skal det bare være sådan nogenlunde? Altså, det jeg synes, man kan med det der, det er, at man kan altid køre det sådan lidt gennemsigtigt, og det kan I også se her. Og det gør jo også, at når det er, at vi skal til at tørre af, at det er super nemt at tørre af. Og så kan man så sige, hvor lidt og hvor meget skal man så skrubbe i det? Ja. Jamen, der hvor du måske kan se, der havde jeg lidt insekter, der kunne du måske give den lidt ekstra gas. Okay. Kan vi se noget? For eksempel der tror jeg, den der sidder der. Ja. Er det ikke insekter? Eller er det den her, der sidder lige her, ja. Jo. Det tror jeg, der. Så knubber du lige lidt ekstra godt. Okay. Kan du se, så forsvandt yes. det. Så det der er målet, det er at få de der ting der væk. Målet er ikke, I kan jo se her, at i Anders' rude her, der er jo nogle striber fra viskerbladene, der har ridset forruden. Det er jo ikke målet med det. Målet er at rense den så godt, sådan så at rudeforsejleren den har de bedste betingelser for at hæfte til overfladen. Prøv at se, der er jo nærmest... der er jo noget, du skal aftørre, men det er jo ikke møje. Nej, det er ikke meget. Man kan faktisk, kan man sige, stort set få det hele væk med... Ja. Men så er der, kan man sige, så er der jo selvfølgelig heller ikke mere arbejde med nu her, når den ligesom er tørret ind. Nej. Man kan så sige, det var måske lidt en overdrivelse, at du kunne tage hele ruden med den, mængde, du puttede på. Ikke men det også, passer ikke? Med halvdelen, ikke? Det passer med halvdelen, ja. Ja. Så nogenlunde den samme mængde på igen, og så tager du den anden side af forruden. Yes. Og vil lige komme med en disclaimer. G-Teknik, de siger jo, at man skal bruge nitrilhandsker. Yes. Og det gør Anders jo selvfølgelig.
Det gør jeg selvfølgelig. Altid. Det har du ikke fortalt noget om, Mathias. Nej, jeg glemte det i farten. Ja. Men det var ivrigheden i at få lavet det her til jer. Yes. Så I kan nok godt måske fornemme, at jeg synes, det her det er lidt fedt. Så nogle gange så sidder vi jo og tager en snak om, hvad er det for noget indhold, vi skal lave til jer. Og noget af det er altså lidt drevet af, eller meget af det er drevet af, hvad vi synes, der er fedt. Hvad du synes er fedt. Ja, okay, hvad jeg synes er fedt. Hvad virker særlig godt? Ja. Og der er ingen tvivl om, at det her, det er sgu, det er sgu ret. Det er sgu ret fedt. Og igen, ja, sådan der over ruden, men igen, vær opmærksom på, er der nogle steder, for eksempel der, som du lige fandt der, hvor der sidder lidt insekter. Der er rigtig mange stenslag i forruden, så det kan I jo selvfølgelig også godt se nu, når vi sliber her. Men sørg for at få alt det væk. Ja, Mathias, altså, vil du gøre det her hver gang, du ligesom lægger en ny forsegling på? Hvorfor ikke? Ja. Altså, I behøver altså, jo man, ikke. Man kan sige, at man får en lidt bedre ruderens selvfølgelig, end hvis man kun det bruger glasrensen. Og jeg vil sige, hvis der er nogen af jer, som der ikke er til rudeforsejler, så bare hvis I gerne vil have en ren rude, så kører den også lige over med den her. Den koster en... jeg kan ikke huske... Jeg skal nok lige sætte nogle priser på. Ja. Men jeg mener, den koster... Enten er det en lille 100 kroner, eller en god 100 kroner. Så det er ikke så galt, og der er, altså, vi bruger jo ikke ret meget produkt, så der er til ret mange behandlinger. Men siger, skal man tørre af bagefter med en klud eller med glasrensen? Ja, du pusser lige med glasrensen bagefter, okay. Og så er den sådan set klar så til at få. Så man kan sige, det er ikke målet, selvom nu kommer jeg jo ret tæt på, kan man sige, at det er helt perfekt-agtigt. Ikke? Men, ja, man kan godt se, at den stadigvæk sidder derpå. Ja. Men vi skal have den af, sådan så at... At rudeforsejleren den ikke skal prøve at kæmpe med at komme igennem det her slibemiddel. Okay, så på den måde behøver jeg ikke at gøre det, kan man sige, helt perfekt. Jeg skal bare kigge efter, at jeg ligesom får fjernet alle insektgræns. Ha' en fornemmelse af, at det, som du før kunne se, sad i et glasset, som du ikke rigtig kunne pusse af med glashalsen, at du får fjernet det med den her. Yes. Er vi mål? Ja, det tror jeg var slibedingen. Fedt. Det var relativt nemt. Ja, ikke også? Ja. Altså, det jeg gjorde, det var, at jeg reelt set... gjorde, ligesom vi gjorde før, da vi pudsede ruden, sprayede på, og så egentlig tørt det af med det. Men det kan du prøve at gøre det, Anders. Hvorfor giver du mig en anden klud nu, Mathias? Ja, det var lige den, der lå først i skabet. Okay, så det er ikke den helt store... Jeg har en anden en, som den, du brugte før. Så det er ikke den helt store betydning, kan man sige, hvilken en man glasklud, man bruger. Glasklud og mikrofiber er præference, så ja. Jeg skal nok lige linke til dem begge to. Man kan sige, at de her vaffelvævede her, de griber en lille smule bedre, end hvad de her kan, hvorimod de her, de er nemmere at lave strippefrit med. Skal det så vendes om til tør side for at tørre efter? Ja, det kan du godt lige gøre. Ja. Og så lige med lidt nyt eventuelt produkt på. Du vil gerne mere produkt på også? Ja, lige okay. Give det spray mere. Boop, sådan der. Yes. Og så tørrer du lige af. Og det er jo bare lige en gang henover, Anders. Okay. Fordi det fordamper lige rumpen af det, så der er ikke nogen striver. Sådan der. Yes. Var det ikke nemt at fjerne? Jo, det var det. Er jo ikke ligesom nogle af de andre glaspolish, som vi har i shoppen, som der skal... Altså, for det første, så kan de blive mega træls at fjerne. Ja. Og det andet, det er, at vi måske skal stå og pøse med vand. Ja. Altså, vi skal skylde det. Ja, det skal man på glaskompound, ikke? Jo, ja. Det skal man nemmere. Så det her, det er noget, vi kan gøre inde i garagen, uden at skulle pjaske med vand på gulvet, den her proces her. Ja, jamen, det er ret nemt at få af. Ja. Det vil jeg sige. Så er det bare lige den anden side, så går vi i gang med at putte noget forsegling på om lidt. Så er der den her bandit, G5 Water Repellent Coating, eller som vi kalder den forsegler. Ja, det er forsegler. Det er noget, som der får glasset til at perle vand, som, ja. Hvad man siger, som vand på en gås. Ja, det kan godt, jeg ved ikke, hvad man siger. Okay, godt. Alright. Jamen igen, du har handsker på. Jeg har handsker på, ja. Ja. Og så... Jamen, er det også omryste? Vi laver en god shake, yes. Det er fuldstændig korrekt. Og så hælder du en lille smule af den ud på din applikator. Er det lidt samme niveau som før? Ja, måske endda en lille smule mindre. En lille smule mere end det der. Yes, sådan der. Noget af den stil der? Yes. Skal jeg holde noget? Ja, jeg klarer den. Du klarer den. Fedt. Yes. Og så er det egentlig faktisk lidt ligesom før. Ja, så cirkelbevægelser. Få den ud i cirkelform bevægelser. Ja. Skal jeg tage forsegleren der? Yes. Eller coding. Alright. Så starter så du simpelthen... lidt fordelt ud. Ja, det kan du godt gøre. Sådan der. Og så simpelthen bare køre rundt. Præcis. Har du også et feel?
Hvordan føles det? Nu skal jeg ikke tale. Jamen altså, det føles relativt nemt at få det ud. Ja. Jeg tænker, jeg holder lige øje med, at det er der rent faktisk er nok produkt til, at man ligesom får dækket overfladen, ikke? Jo. Men det virker som om, at der er stadig noget i. Ja. Vil du med den mængde der kunne fortsætte, tror du, over på den anden halvdel? Altså, man kan jo stadig se, at der er noget i. Ja. Jeg tror ikke, at der skal meget mere på. Nej. Og igen med sådan noget her, ikke også, ikke? Jamen, det handler ikke om mængden. Husk på, at alt, hvad vi tørrer af, det er restprodukt. Hvor meget skal det køres helt gennemsigtigt? Det er fint nok. Okay. Du går bare over på den anden side. Ja. Og jeg tror faktisk ikke, hvordan ser det ud på din applikator, sådan nogenlunde der? Ja, men der, jamen, prøv at fortsætte derovre, ja. Anders, så ser jeg, om det ikke går. Yes. Der er i hvert fald stadig noget produkt i, kan man... Kan man godt fornemme? Ja, både kan man se og kan man mærke i hvert fald. Yes. Ja, det kommer til at række, det er helt sikker på. Ja, cool. Og I kan jo godt se... Men så har man jo til mange ruder, Mathias. Og der er til rigtig meget. Det, man lige skal være opmærksom på, det er, når man tager plumpen fra den der, så er holdbarheden 12 måneder på restindholdet. Så vi skal altså bruge det inden for et års tid. Og lad os sige, at i bedste fald, så beholder sådan en behandling her, holder 4 måneder. Så kan I jo godt se, så får I jo ikke, brugt det. Jeg kunne godt forestille mig, at man måske applikerer den her hver anden tredje måned. Og så giver man selvfølgelig også lige lidt gas på sideruder, eller hvis man har noget glastag og bagruder og sådan noget der. Og flere har man måske også 2 biler, man kan bruge det på, ikke også? Ikke? Så altså det rækker ret langt, det her. Hvor længe skal det så sidde? Så lader vi det sidde i, hvad skal man sige, ved almindelig rumtemperatur, der siger de 10-15 minutter. Okay. Så jeg tænker, vi giver det et kvarters tid, og så vender vi tilbage, og så tørrer vi af. Tjek. Hey Siri, sæt en timer på 12 minutter. Kom så. Det gider den sgu ikke. Nå, hvad så, Mathias? Hvordan ser det ud? 12 minutter? Ja. Altså, nu ser jeg sådan ned. Nej, det er der ikke. Det er der ikke noget. Man skal prøve at stå lidt på tiden. Ja. G-teknik, de siger jo 10-12 minutter. Ja, 10-15. Og 10-15 minutter ved rumtemperatur, det er klart nok. Står vi udenfor her om sommeren, så er det jo selvfølgelig nok kortere tid. Så er det nok 5 minutter. Vi vil nok selvfølgelig altid anbefale, at man prøver at gøre det sådan lidt kontrolleret. Ja. Så ind i skygge. Eller hvis man ikke har mulighed for det, så gør det om aftenen eller tidligt på dagen, sådan så man ikke har noget sol stående direkte på. Ja. Eller måske prøve at vende bilen, sådan så den ikke holder direkte op mod den store lampe deroppe. Yes. Så. Hvad skal jeg tørre i med? Jamen, så skal du have en frisk klud, og så skal vi have tørt rudeforsejleren af. Ja, er det med en glasklud også, man gør det? Eller? Ja, det gør. Eller en korthåret mikrofiberklud. Okay. Jeg synes, glasklud er det eneste rigtige, fordi så får du heller ikke, så taber den heller ikke fibre oven i glasset. Okay. Yes, lad os finde ind. God. Nå. Og hvad, Mathias, er det noget med, at man skal vende ofte og sådan noget? Eller er det sådan... Jamen, jeg vil sige, prøv en gang at køre halvdelen af glasset bare med den ene side der, Anders. Ja. Altså, det kommer jo ret let af, synes jeg, ikke? Jo. Og du må godt nubbe lidt. Ja. Nubbe lidt til, ikke? Så man kan sige, hvis man synes, der sidder lidt tilbage, så er det bare at knuppe løs i det. Ja, jamen, jeg tænker på, altså, det jeg plejer at gøre, når vi skal fjerne sådan noget der, så giver du lige den side der, du arbejder på, du giver den lige en hurtig tur, hvor du lige giver den lidt gas. Du lægger lige lidt vægt i kluden. Vi skal have fart over felt. Vi skal lige have fjernet det produkt. Sådan der. Og så det vi gør, det er, så tager vi lige og vender vi kluden om, når vi lige har taget det værste. Yes. Vend om til en ren side. Ja. Og så tør vi stille og roligt overfladen over, uden så meget tryk, sådan så vi er lige sikre på, at vi får en stribefri flade. Sådan der. Og man kan sige, at de steder, hvor du kan se, at der eventuelt sidder lidt restprodukt, jamen der kan man måske lige trykke en lille bitte smule ekstra med kluden. Ja. Men her i den her proces, ja, det er der, hvor vi gerne lige må... Der må vi godt lige, hvad skal man sige, sørge for, at vi gør et ordentligt arbejde. Og hvis jeg lige går lidt tilbage, så kan I se her, herovre, der sidder der forsegling på. Og sådan her skulle glasset gerne se ud, når vi er færdige. Ikke? Yes. Sådan der. Så du tør også af der. Og jamen, når du så har gjort det der, Anders. Ja. 2 timer. Så må der komme vand på. Altså det vil sige, så er bilen reelt set klar til at komme ud og... og få vand på sig. Men
Nu er det sådan, at vi har snydt lidt. Det er rent tv-køkken. Så jeg har jo fået påført det på min bil for 3 dage siden. Ja. Så nu tænker jeg lige her bagefter. Så kører vi lige ind. Snakke lidt om det, så tænker vi lige køre min rude ind. Ja, så skal vi ikke vente på, at din den her op, så kan vi jo lige prøve at vise det på min, ja. Min bil. Alright, og så den lige yes. Så efter. Og man kan jo godt have en ekstra klud. Altså du, her der kan du ikke, du kan ikke komme til at tørre for meget. Tør ind, så du synes, at det ser jævnt ud. Prøv at stå og betragte ruden lidt for forskellige vinkler. Ja, ja. Sådan, så du er helt sikker på, at du ikke har noget, der ser sådan lidt fedtet ud. Fordi ellers så kommer du til at se på det lige så snart, du kommer ud og køre. Ikke? Jeg kan også se, Mathias, det er en fordel, kan man sige, hvis man lige rengør ruden indvendigt først. Så man, ja. Så man bliver i tvivl. Altså, fordi noget af det kan jo godt sidde indvendigt af de her ting her. Som, det kan det sagtens. Ja. Men hvordan er det at tørre af? Jamen, altså, jeg synes, det var ret nemt at tørre af. Ja. Selvfølgelig, der var nogle områder, hvor der skulle lægges lidt tryk på, ja. Kan man sige, hvis der var for meget restprodukt ja. Tilbage. Men jeg synes, det var ret nemt at tørre af. Har jeg ret i, at det måske gik lidt nemmere herover end på det første stykke? Ja, jeg synes faktisk, det gik lidt nemmere over på den anden side. Og det var fordi, at du tog produktet og strakte det lidt over et lidt længere stykke? Ja, så jeg tror egentlig, det er nok lige fordi, at du har haft... Så trækket lidt større bevægelser? Ja, men jeg tror, eller også tror jeg faktisk, at du måske har startet med at have lidt for meget produkt på din applikator. På den måde. Yes. Så måske hvis du havde sat produktet, forbruget en lille bit smule ned, ja. Så havde det været bedre, og så måske så putte lidt mere på, da du så tog den modsatte yes. side. Så, men det kan I jo lige mingelere lidt med derhjemme. Ja. Så hvad tænker du? Jamen, super nemt. Ikke også? Jo, jeg synes, det er nemt at arbejde med. Og det er også det, jeg er så meget op at ringe over. Altså, at det og så vil jeg sige, så den store joker, det er selvfølgelig, synes jeg, hvornår virker det fra? Altså, antal kilometer i timen? Ja. Og hvor længe holder det? Yes. Ja. Skal vi ikke lige prøve at køre min bil ind, og så kan vi lige prøve at snakke lidt om det, mens yes. vi har lidt vand på? Der skal det. Nå, Model Yrsa er kørt herind, Anders. Yes. Lige for at repetere. Der blev påført, eller jeg har gjort nøjagtigt det samme på den her, som vi gjorde på din. På sætteren der. Ja. Ja, så lad os prøve at se her, Anders, hvordan der ledes. Nu har vi slukket for højtryksrenseren, ikke? Ja. Men bare med en lidt stråle på, ikke? Og så kan I se herovre. Det ligger så fint, fint perlende. Ja, hvor hurtigt det render hurtigt. Prøv at se, hvor hurtigt det render ja. Her. Der blev ved. Lad os få flere perler. Er du gal, mand? Så er det jo igen altså det der med hastighed. Nu har jeg jo ikke rigtig kørt med det i regnvejr. Men der er ingen tvivl om, at den måden på, at vandperlerne de er, altså hvor runde de er, ja. at der skal ikke ret meget fartvind på, før det løber af. Ja, du kan nærmest tage... Det er nok lige før, du kan tage sådan en stor drup, der er der, og måske fjerne den fra overfladen. Den der. Ja. Kan du se det? Ja. Så det siger måske en lille smule om, hvor hydrofobisk den er, ikke? Jo. Prøv en gang lige at sætte noget... Jeg synes, det ser lidt godt ud. Prøv en gang at sætte tryk på højtryksrenseren, og så lige yes. give ruden en ordentlig spul. Jeg plejer lige at... Prøv at se der. Og hernede, ikke? Altså, det er jo... Det er helt forbudt. Og når man så ser her, ikke? Og ikke meget vand, der sidder tilbage, heller. Prøv at røre med dine fingre der, hvor de steder der, hvor den er tør, ikke? Der kan du nærmest se, at du får slet ikke våd vand i fingrene, vel? Nej. Den er knæstør. Ja. Ja. Du kan se, nu har du lige givet den maks gas med højtryksrenseren. Så meget vand sidder der jo heller ikke på, vel? Nej, det gør det ikke. Og så igen også det der med, når jeg, men nu har jeg jo haft kørt, og altså der er bare allerede kommet insekter på fronten, ikke? Jo. Men prøv at se forruden. Ja. Der er jo ikke lige så meget på den. Nej, nej. Og så lige en god spul, eller måske bare lige puste den med perfect glass, ikke også, ikke? Jo, så er de hurtigt væk. Det er det, der er humlen ja. Ved, at vi også skal gøre det på den her tid af året her, ikke? Altså det er nemmere for os at holde det rent, ikke? Yes. Altså, Mathias, kan man så tørre den her eller noget? Kan man tørre glasset med den der? Det er nok lige før, du kan. Hvis du er sådan lige lidt forsigtig med din håndbevægelse. Ja, jeg kan godt se, at det er ikke helt den samme rutine i som dig. Men ja, det kunne man nok i princippet godt, ikke? Så der er fuld smæk på den her rudeforsegler her, ikke? Jo. Altså virkelig, virkelig smæk på. Ja. Så må jeg så sige, når jeg igen det der med, hvor lang tid holder det. Og igen også det der, hvad man til. Altså vi har jo nogle rudeforsegler, som på papiret holder. Ret lang tid. Ja. Men spørgsmålet er så, hvor hydrofobisk er det i perioden? Ja. Altså, du har et take til det.
kan man sige? Ja, altså jeg vil jo helst have, at kan man sige, de starter fra så lav fart som muligt, ja. Så man næsten kan bruge det i bykørsel. Ja. Og så er jeg egentlig ligeglad med, om den kun holder en måned, ja. Før jeg skal påføre den igen. Især hvis det er nemt. Ikke? Skulle vi lige prøve at teste, om vi har viskerhop? Ja. Det kan vi godt lige gøre på min en gang. Nu prøver jeg lige igen, Anders. Så ser jeg. Så er der ikke nogen viskerhop. Og det er altså på tør og rode, ikke? Ej, for helvede, Anders. Det er sprinklervæsken. Det må du sgu da ikke bruge. Nu udlægger han det hele. Så. For der er nok egentlig mange, som der vil spørge ind til. Okay, hvad har det så konsekvens på min viskerblad, hvis det er, at jeg putter rudeforsegleren på? Og kan vi se, på min bil, der er det ikke umiddelbart noget problem. Hverken med vand på eller uden vand. G-Teknik, de siger, at viskerhop, det godt kan forekomme for nogen, men det er i 90% af tilfældene forsvinder efter 14 dage, okay. Altså hvor man har brugt dem. Så lad os sige, at du kører i en våd periode, du bruger viskerne, jamen, så kan det godt være, at den hopper i 14 dage. Ja, okay. Men efter det, jamen, så er det i langt de fleste tilfælde, så forsvinder det igen. Ja. Yes. Okay. Men ja, jeg vil sige, super nemt at bruge. Fedt sæt. Ja, fedt sæt. Ja. Og det er faktisk klaret det hele processen på 25 minutter med ventetid. Vi har ikke brugt særlig lang tid på det heller, og det tror jeg også egentlig, at der er mange, der synes, at det er igen det der med, godt at få sejlet ruden. Det må gerne have rigtig god performance, men vi har heller ikke lyst til at bruge alt for lang tid på det. Og vi har jo gjort alt det rigtige. Altså, vi har jo vi har pudset glasset, vi har slippet glasset, og vi har forsejlet det. Ja. Jeg er fan. Ja, det er også.